Og velkommen til quiz i en hornlygte. En lille ydmyg spørgeleg, hvor fire dejlige, velfungerende, rare mennesker dyster om, hvem der ved mest inden for et givet hovedtema. Og hvem af de fire mennesker, tænker du, dem præsenterer jeg dig for lige nu. På Østholdet, Hella Juf og Lars Knudsen. Velkommen til. Og de dyster mod på min venstre side, Lisbeth Wulff og Jan Gintberg. Og som altid har vi på plads i lænestolen i tilfælde af, at vi kommer op og toppes over noget fakta. Tidligere bronzevinder ved VM i Jeopardy, Carsten Wiedemann, mine damer og herrer. Som altid ligger aftens spørgsmål inden for et hovedtema. Og nu skal jeg bede begge hold om at kigge med på en lille skærm og gætte det. Og normalt har vi jo et lille klip, men det har vi ikke kunne finde til denne her uge. Så vi har lavet en god gammeldags rebus. Men marker med klokken, når I ved, hvad aftens hovedtema er. Det er så dumt. Der bliver meget stille. Guldalder. Det var et godt ring, Lisbeth Wulff. Og guldalder er en korrekt. Det vil jeg også have gættet. Jamen, så skulle det have været hurtigt. Ja, men jeg siger det bare, for ikke at blive flov. Aftens tema er den danske guldalder, en periode fra 1800 til 1850. Og er det noget, du ved noget om, Lisbeth? Det var et meget overbevisende rigtigt. Nej. Det er det ikke. Så det ved jeg ikke, fordi det er jeg ikke sikker på. Okay. Det kommer an på, hvor I... Jamen, held og lykke i quizzen så. Ja, tak. Så vil jeg da fortælle jer en lille smule om guldalderen. Kunst, kultur, blomstrer som aldrig nogensinde før. Det er her nogle af de største digtere, vi nogensinde har fostret. Det er her nogle af de største malere, komponister, billedhuggere osv. Men nu skal jeg ikke sidde og informere jer om ting. Nu skal I ligesom selv gætte noget. Held og lykke. Vi starter hos Poul Reumert. Han læser noget op af digt. Og når digtet er færdigt, vil jeg gerne bede om at markere ved klokken og fortælle mig, hvad det drejer sig om. En gysen farer igennem skoven. Fugle skarer pludselig. Du må godt markere nu, Lars Knudsen, og så svare bagefter. I tavshed alt indviger. Det var Poul Reumert, en af Danmarks vel største skuespillere. Lars Knudsen, du markerede, hvad drejer digtet sig om? Det ved jeg da ikke. Jo, det var selvfølgelig guldhornene. Ja, for søren af guldhornene, mine damer og herrer, er det rigtige svar. Stillingen er 1-1. Stillingen er 1-1. Jamen, det skal krønne og tylle den blå. Det er helt ude i hovedet. Man kan ikke forstå, hvad de siger. Det står 1-1. Fik vi point for det her? Ja, det er ikke gældet hovedtema. Og nu kommer der lige lidt info, for digtet er fra 1802, og Carsten Wiedemann, det her Øenslæger-digt, Adam Øenslæger, det er jo ikke småtingsafdelingen. Nej, bestemt ikke. Det er jo det, man kan sige, der indvarsler romantikken og indvarsler guldalderen i Danmark. Historien, naturen og kærligheden var i centrum, og mange af de store personligheder genopdagede det klassiske Rom og den nordiske mytologi. Man talte om panteismen, det guddommelige i alt, ånden i naturen. Nemlig. Og til begge hold, nu skal jeg bede at holde jer klar ved klokkerne, for hvad sker der med guldhornene i 1802? Lars og... Ja, de blev stjålet. Ja, de gjorde nemlig. De blev stjålet. Stillingen er nu 2-1. Ved I også, hvem der huggede dem? Ja. Ja. Det gjorde en, der hed Adam Petersen. Ja, man ved jo aldrig. Jeg gætter. Ja, men det var da en kombination af et for- og et efternavn, som ikke er helt korrekt. Nej. Desværre. Det ved jeg ikke. Men er det vigtigt, hvad han hed? Altså, det er ikke nok, at vi ved, hvad han lavede. Jo, men det var næste spørgsmål. Så hvis I ved, hvad han hedder? Nej, jeg ved, ham, der afleverede med en plastikpose kopien, da den skulle opsmeltes. Det var ham, fodboldspilleren, hvad hedder han, plænklipperen? Tøfting. Tøfting, ja. Han afleverede en kopi engang, eller også var det noget andet. Det var måske en guldring. Måske var det guld, eller en guldøl. Det var nok en guldøl. Han afleverede en plastikpose. Det er en helt forkert historie. Ja. Men det var et frisk forsøg, Jan Gindberg, synes jeg. Nej, ikke helt. Men fortæl mig da, hvad han lavede, fordi det var nemlig næste spørgsmål. Jamen, var det ikke sådan en eller anden, næsten en produkt? Handler. Var det ikke noget med, at de blev smeltet om? Jo.
Jo, han smeltede dem om i sit køkken i Lars Bjørns Stræde i det indre København. Det var Niels Heidenreich. Åh, ja. Det var det, han hed. Hvad smeltede han dem om til? Til smykker og indiske mønter. Ja. Og et guldhorn. Indiske mønter. Indiske mønter, ja. Han solgte dem som indiske mønter. Der er en, der mener at have fundet noget guld. En eller anden familie, der har en guldring, en eller anden, som mener en ørering, ja, det er rigtigt, som stammer fra, måske stammer fra det guld der, som de fik lige spillet sammen. Jo, det giver jo også point. Nej, ikke helt. Men jeg vil hellere have at vide, hvad han beskæftigede sig med til daglig, og nu vil I må også gerne gætte, fordi han havde et job, som krævede præcision og snille og ro, og det var måske det, der gav ham hans indbrudsmæssige færdigheder, Hella Juf. Jeg tror, han var urmager. Det er korrekt. Han var urmager. Stillingen er nu. Sikke et lyd. Men der er mange spørgsmål endnu. I skal ikke panikke på nogen tænkelige facon. Vi forlader guldhornene og springer videre til en anden af guldalderens store profiler. En herre, der som øenslærer var vældig fascineret af nordisk mytologi og skrev sin første bog om netop dette emne. Der kommer et billede af ham her. Klappe klokkerne. Fortæl mig, hvem herren er. Yep. Lisbeth og Jan. Ja, det er vel Grundtvig, er det? Det er Grundtvig for Søren da. NFS. Og hvad stod NFS for? Niels Frederik Severin. Den skal jeg lige have igen. Niels Frederik Severin. Ingen ikke Niels. Niller. I får en chance til. Niels Frederik Severin. Jamen, der, hvad er der ellers et navn med? Op, Lars Knudsen. Ja, lige om lidt må du godt. Hvis I ikke kan, går vi over til Lars. Nikolaj. Ja, for Søren. Nikolaj Frederik Severin. Hvis ikke jeg havde vist. Så er der udlignet. Nu kan jeg se det. Det er jo Nikolaj. Ja, det der grovballemandsagtige udtryk. Det er jo Nikolaj. Han kunne aldrig hedde Niels. Og det spændende ved det billede, det skal jeg måske lige indskyde. Det er taget på en god dag. Der var han i højt humør. Var han ikke manodepressive perioder? Jo. Og der kan han godt se ud, som han ikke har en situation. Og bare sur for fanden. Han blev far som 82 år. Ja. Han har lige skiftet blæ på en lille lortum der. Han er rasende. For satan. Men han var faktisk en spændende type, ham her. Fordi han var kirkereformator, han var politiker, han var pædagogisk forfatter, og han var præst. Og nu skal jeg bede om at holde jer klar ved klokkerne og færdiggøre den sætning. Hold da. Som jeg påbegynder nu. Nå, okay. Nikolaj Frederik Severin er den salmedigter, som hyppigst... synges i danske kirker. Ja, kan jeg få omformuleret det en lille smule, fordi du er godt nok inde på noget af det rigtige, men det har noget at gøre med salmebogen. Som hyppigst forekommer i salmebogen. Som hyppigst forekommer i den danske salmebog. Det er rigtigt, Hella Juf. I er nu i front igen. Det var Lars. Sikke det kører. Der redde os lige her på en... Og hvor hyppigt, tænker I så måske, at 791 salmer kan vi takke Grundtvig for 163? Ja. Så han levede fedt og kudt af penge, kan vi kunne. Ja. Og hvis der var noget, Grundtvig gik meget op i, så var det ånden. Grundtvig mente, at ånden i mennesket var, hvad pengene var i verden. Altså drivkraften. Og den ånd skulle vækkes allerede fra barnsben. Men hvordan skulle ånden vækkes hos de helt unge mennesker? Kan I fortælle mig det? Eller? Han mente undervisning. Altså, er det et godt svar? Nej, ja, det er et flot svar. Ja. Det kan være, Lars vil hjælpe dig. Ja, højskolen. Ja, højskole. Ja, det har mere noget at gøre med, vi er i undervisningsøje med. Snakker vi de helt små, eller? Ja, vi snakker skolen generelt. Men før lagde man vægt på noget andet, end det grund, vi mente, man skulle lægge vægt på. Jamen altså, før lagde man jo vægt på udenadslærer. Han gik ligesom ind for, at man skulle rigtig lære, altså sådan som vi lærer nu. Altså, i modsætning. Lære for livet. Ja. Ja, Carsten Nydemann, er den ikke teknisk set godtaget? Jo, teknisk set er det rigtigt, men det er jo det der med det skrevne ord, modsat, i altså modsætning læse, til det talte ord, til det levende ord. Ja. Det var det levende ord, der skulle lægges vægt på, og ikke på det skrevne. Den kan vi ikke give for, kan jeg fornemme på stemmen? Ej, okay. Levende ord. Nej, dog. Men det er oprøret mod den sorte skole. Højskolen var jo det levende ord, ikke? Ved I hvad? Er det ikke det, vi gør, Carsten Nydemann? Hvis Lars Knudsen kan hive pointet i land ved noget info om højskoletanken. Det kan du godt. Så får I sgu pointet. Ja, jeg har selv gået på højskole. Ja, hvorhen? Asgaard Højskole. Ja. Det er jo en af de fine. Det var en dejlig tid. Det var en dejlig tid, jeg var der. Hvornår åbnede den første højskole? Hvornår blev den grundlagt, tror I? Det var jo Ludvig Schrøder, ikke? Han var med ind over det. Var han ikke med ind over det? Jamen, det var Asgaard, ikke? Nej, det var Asgaard. Nej, det var det nemlig ikke. Nej, det var Testrup. Det var Testrup. Det var ikke Testrup. Vi skal helt ned i Sønderjylland.
Rårup. Rødkilde. Rødding. Rødding Højskole. 1844. Højskolen i Rødding. Danmarks første højskole. Er det rigtigt? Jeg anede ikke, det var en nasal lydskvist, det her også, hvor man ligesom skulle... Jeg tillader mig ikke at dele et point ud i højskolerummet. Stillingen er stadig 4-3 til Lars og Hella, men til gengæld hopper vi til en lille sand eller falsk runde. Jeg kommer med et udsagn, som drejer sig om aftenens hovedtema eller variationer deraf. I markerer ved klokken, når I vil fortælle mig, om det, jeg siger, er sandt eller falsk. Grundtvigs Dejlig er den himmelblå havde oprindeligt 19 vers. Der er et point her. Rigtigt svar. Lars. Det er løgn. Det er... korrekt. Ja, det er det, jeg siger. Det er ikke Vi synger dog kun 7. Komponisten H.C. Lumbye, en anden af guldalderens store profiler, hans berømte musikstykke Champagnegaloppen, findes også i varianterne trav og pasgang. Hella? Nej, det gør det ikke. Det er falsk. Det er korrekt. Det er falsk. H.C. Ørsted, en anden af guldalderens store profiler, var udover elektromagnetisme særdeles interesseret i sprog, og ophavsmand til ordene ildsjæl, tankeeksperiment, opkomling og kørvel. Ja, Jan. Det er rigtigt. Det er falsk. Kørvel. Men det er... men det er Jan, I betydning... Han var dameglad, ja, den gamle lunge hos Ørsted. Det skal man ikke... Men det var så lusket. Der blev jeg forvirret der. Men det var så lusket, fordi det var så tæt på at være sandt. Fordi han var nemlig ophavsmand til de tre første ord. Men det, ikke... Men ikke altså, jeg hørte ikke det med kørvel. Jeg hørte det bare som, selvfølgelig er han dameglad. Fokus, Jan Gindberg. Ja. Den danske kritiker Georg Brandes var guldalderens største fan og udtalte siden, da denne smukke tid ikke længere var, var der en del af mig, der heller ikke var, og som aldrig mere bliver. Sagde Georg Brandes det? Nej. Altså, vi snakker jo politikens... Det er rigtigt, Lars Knudsen. Det sagde han ikke. Ja. Brandes var faktisk af den modsatte opfattelse. I 1905 sagde Brandes nemlig, eller han skrev det faktisk, fordi at han mente, at det skulle understreges ekstra særligt. Ikke alt, som glimrede i den, var guld, og nogen guldmine var den overhovedet ikke. Det sagde Brandes. Det var slut på sand eller falsk grunden. Stillingen er den, at Hella og Lars er i front med 6 mod 3. Nu skifter vi lige spor en lille smule, fordi godt nok var guldalderen en dejlig tid, og kulturen blomstrede osv., og det var i den grad tiltrængt. For i årene 1795 til 1814 sker der en række kedelige ting i Danmark, nærmere betegnet hovedstaden. Fortæl mig, hvad der skete med Nikolajkirken i 1795. Den ligger i det indre København, men hvad skete der med Nikolajkirken i 1795? Hella? Jamen, altså, brændte den ikke ned sammen i forbindelse med den store brand? Eller noget bombardement? Er der, nej, ikke på det tidspunkt. Der var ikke noget bombardement, det var først senere. Vi har sagt det sådan set. Nå, vi siger, at den brændte. Den brændte, ja. Jamen, så skete der have et point. Det var, fordi vi begyndte at snakke om, hvorfor den brændte, og det var det, der var forkert. Ja. Den brændte af nogle helt andre grunde. Men den brændte det var i forbindelse med Københavns store brand i 1795. Den store brand? Ja, selvfølgelig. Det var ikke i forbindelse med bombardementet. Nej. Her er et hus bygget efter branden i 1795. Altså... Fortæl mig lige, hvorfor det er, som det er. Så snakker vi en arkitekturform her. Man kunne jo godt... Altså, de er jo flotte hvide der på det billede. Har det noget med det at gøre? Nej, det har ikke noget med farven at gøre. Det er ikke noget med farven at gøre. Det har noget at gøre med husets konstruktion i forhold til eventuelt fremtidige brænde. Når man gik væk fra bindingsværk måske? Eller sådan nej, Jan Gindberg, men det var et godt gæt. Man lavede bagtrapper. Nej. Nødudgange. Nej. Tegl. En lag vand. Skal vi gå over til Hella og Lars? Ja. Det gør vi. Det var fordi, at brandbilerne kunne, dengang var gavlen sådan her firkantet, så kunne bilerne ikke, brandbilerne ikke kunne rundt. Så skar man hjørnerne af, så de kunne komme hurtigere rundt. Oh, ja, man. Og så er Lars Knudsen, det er det rigtige svar. Det er rigtig viden. Det er korrekt. Det er rigtig viden. Det er rigtig viden. Det er ikke bare sådan noget pjat-viden. I 1801 er den gal igen. Europa er en slagmark, der raser de såkaldte revolutionskrige, som følger af den franske revolution. Og Danmark, lang historie kort, ender i det væbnede neutralitetsforbund med Sverige og Rusland. Og Rusland har rottet sig sammen med Frankrig mod England. Så England sender en flåde afsted til Danmark for at få os ud af det væbnede neutralitetsforbund.
Det er selvfølgelig slaget på Reden, mm-hmm. vi taler om her. Og nu skal I lige kigge på et lille billede. Der kan man se, hvordan det så ud. Bum, bang. Ja, det var noget, der er en maler, der har haft meget stor ro midt i slaget. Og det er flot. Men fortæl mig lige historien bag næste billede, og man må markere ved klokken, når man har lyst til at give mig den. Hella? Det der, det er jo... du vil vide, hvem det er? Jeg vil der vide. Står med... Ja, hele skidtet. Jamen, ja, det er jo Lord Nielsen, der står der og ja, sætter kikkerten for øjet. Det han gør, det er, at han sætter jo kikkerten for det blinde øje. Og så siger han, de berømte ord. Nej, de var ikke knap så berømte. Jeg kan ikke se en skid eller et eller andet. Han gør det for ligesom, at han skal jo adlyde ordre. Men hvis han ikke har set det, som han ville have set, hvis han havde taget kikkerten for det andet øje, så kunne han have sluppet for... Er der nogen, der forstår, hvad jeg siger? Men jeg synes, det har været flot, dit svar indtil videre, men jeg vil gerne høre, hvad der sker inde i Lars Knudsons hoved. Jamen, det for han virker ikke... utrolig forgabt i det billede der. Ja, men jeg har jo aldrig set det billede før. Nej. Men jeg håber, du kunne fortælle resten. Ja. Fordi hvad var det, han skulle opfordre det for det altså, blinde hvis han nu havde, fordi han havde fået at vide, at I skal trække jer tilbage, ja. Hvis... som er der. Og hvis du kan se det, og det gjorde han, så tog han så kiggeren for det blinde, og han kunne ikke se, hvis du er der. Men Hella Juf, hvem skulle han kigge på med kiggeren? Han skulle kigge ind på fjenden. Det er ikke rigtigt. Ved Nej. I det? Hvem Lord Nielsen foregiver at få øje på der? Nå! Vent lige lidt, Hella. Ja. Altså, snakker vi en person eller en bygning? Ja, vi snakker eller... en person. En person og en funktion. Ja. Jeg aner det ikke, simpelthen. Hvem bestemte over Lars Knudsen? Altså, hvem bestemte over Lord Nielsen? Ja, I behøver sådan set ikke sige navnet, bare funktionen måske. Hvad hedder så den funktion? I det overadmiral? Ja, og hvad fortæller han Lord Nielsen? Han giver ham en ordre, som han så ignorerer. Og hvad går den ordre på? Dræb dem! Gå hjem! Ja. Nu! Ja, skrid hjem! Det er det. For så får vi point. Lisbeth og Jan, I får point. For hvad? Hvad får vi point for? Hvem? Ja, altså nu bliver vi nødt til at få oplysningens, i oplysningens navn og få at vide, hvem men kigger. Men oplysningen kommer her, men lad mig først ønske jer tillykke med at hudle jer frem til 65% af det rigtige svar. Vi hjælper håndbevægelser. Ja. Træk jer tilbage. Lord Nielsens øverstkommanderende Sir Hyde Parker siger til Lord Nielsen, at det er fint, Danmark kan ikke noget. Træk dig tilbage nu. Og Lord Nielsen, opstemt sikkert af krig og liderlighed også måske, testosteron. Beslutter sig for mandlige kønshormoner og sådan noget. Han tænker, nej, de skal have mere tæsk. Og så sætter han sig kigger for det blinde øje, for derefter til julefrokosten at kunne sige til Hyde Parker der, jeg så ikke noget. Jeg så dig ikke. Fordi jeg er blind som mand. Der ligger fra skibet selvfølgelig. Ja. Det var før mobiltelefonen. Yes. Ja. Og konsekvensen er jo, som vi alle sammen ved, men som du lige smadrer. Præcis. Og det er derfor, der er vindmøller ude i havnen ude for København, for det er det eneste, der er tilbage. Det var en ren terrorhandling. Og der er nogen, der mener, at englænderne skylder os en undskyldning. Det var ikke nødvendigt. De skylder os en ny flåde. Og den har vi aldrig fået. Aldrig. Det er sådan set en sammenblanding af to forskellige ting. Der er slaget på Reden 1801, hvor de to flåde, og så er der Københavns bombardement 1807. Ja. Nå, det var en terrorhandling. Ja. Ja. Men det var bare for at sige, et lille afspring fra guldalderen, at den var tiltrængt, fordi at i Danmark sker der en masse skidt. Altså branden i 95, det her i 1801, så er der krig mod England igen i 1807, og så går staten bankerot i 1813. Og Norge skrider. Så guldalderen er ligesom bare rigtig tiltrængt. Og England tog baconen også. Ja. Det gør de stadigvæk. Det skylder de os også. Så vi vender lige tilbage til selve guldalderen. Fortæl mig, hvem herren her er. I må svare, når I har markeret på klokken. Hvem er herren? Eller hvad? Han er død. Håber jeg. Er det Ørsted? Lars Knudsen, det er ikke Ørsted. Det er en maler, er mange regnet som en af de betydeligste malere under guldalderen. Hammershøi? Nej, det er heller ikke Hammershøi. Initialer er CW, hans forbogstaver i fornavnet. Så skal vi bare have et efternavn. Hvad siger du, Lars Knudsen? Eggersberg er korrekt. Lars ved de rigtige ting. Jamen, jeg har lige været inde på Statsmuseum og set nogle af spillerne. CW Eggersberg. Er han en af dine favoritmalere? Nej, han er vidunderlig. Han er vidunderlig. Jamen, det er han altså. Du har nu mulighed for at se et af hans billeder, fordi at vi er ikke den eneste lille quiz, som synes Eggersberg er interessant. Nu skal vi se et klip fra Per Arnoldis kunstquiz fra 1986. Og bagefter, det havde du glædet dig til. Ja.
Bagefter kommer der et lille spørgsmål, som vi skal se, om I kan svare på. Klippet kommer her. Jeg kan se, det er med hvide handsker og forsigtigt. Lad det lige komme rundt. Ja. Hvad det er? Ja, det hænger vist på Hirsprung, tror jeg nok. Jeg synes, det er et virkelig et hovedværk inden for dansk kunst. Ej, har han ikke malet det flere gange? Jo, det har han. Det var et lille klip, ja. Og Pierre Arnoldi har vel sjældent haft det så godt. Nej, han er jo meget så glad ud. Nu er vi over hos Lars og Hella, fordi der er noget spændende ved Eckersbergs forhold til nøgenhed. Han griber det nemlig an lidt anderledes end mange andre af malerne på det tidspunkt. Kan I uddybe det, jeg startede der? Et lille hint kunne være religiøs nøgenhed. Ja. Det er et svært spørgsmål, kan jeg se på jer. Nej, men altså, Lars. Ja, vil du ikke give mig ret i, at han går jo praktisk ret meget til grænsen i forhold til nøgenhed. Ja. Og det gør han, fordi han ligesom iklæder det de der religiøse tabloer. Altså det er nogle religiøse tabloer, så kan man tillade sig lidt mere. Det er ikke det, jeg mener. Det er ikke der, vi skal hen. Har jeg ret i, at, når jeg siger, at han går faktisk meget til kanten? Det gør han. Og fordi han maler religiøse motiver, som man faktisk overhovedet ikke gør. Det er mere derhjemme. Dem udgiver han ikke på den måde. Det er mere privat, ikke? Så derfor så... han går til kanten med nøglen. Er der ikke noget, der hedder nøgel i denne her konkurrence? Jo, men... Det er mytologiske billeder, men der er også mange mytologiske billeder. Præcis, Epiktet og sådan den sårede Filoktet, for eksempel. Han er jo også pærenøgen. Men fordi det er nogle mytiske figurer, så bliver det ikke forarver det ikke folk. Det er nærmest det modsatte. Jeg synes lige, vi skal høre, hvad Lisbeth og Jan siger. Kan vi få spørgsmålet igen? Det kan I godt. Jeg kan godt forstå, hvis man er lidt forvirret nu. Før Eckersberg har malerne haft en måde at portrættere nøgenhed på. Ja. Og jeg gav hintet religiøs nøgenhed. Ja. Men der sker et skift med Eckersberg. Jamen, det, der jo sker, det er jo, at nu får formerne lov at komme med. Ikke? Det bliver mere... det bliver mere sådan. Ikke? Altså, snakker vi det, det bliver mere kødeligt, og ja. Det bliver mere... Tidligere har man skulle have en religiøs undskyldning, så at sige. Det var kun okay at male nøgenhed, hvis der var ligesom... En religiøs forklaring. Eller mytologisk. Ja. Men er det ikke rigtigt, at på grund af det, som du så gerne vil have, vi svarer på, så bliver det mere sådan der? Mere sådan... Man får lov at se, det bliver mere... Der har været masser af former i den nøgenkunst tidligere, ikke? Tænk på alle de små. Men for eksempel tidligere, der var det jo sådan, der lignede det jo nærmest børn, eller kvinderne var sådan det, meget... Nu kommer de til at ligne rigtige mennesker. Og det er jo Eckersberg jo forgangsmand. Jeg tror, at der er sket det spændende, som hvis det er første gang i quiz i en hornlygtes historie nogensinde, at begge hold har kombineret sig frem til et point. Ej, så på den måde vil vi gerne... Svarer jo også for oplysningen, tænker jeg. Den helt korrekte forklaring er, at tidligere krævede det ligesom et religiøst motiv for at få lov at male nøgenhed, som man ligesom kunne undskylde sig med. Det er ikke mig. Der er en beskidt gammel gris. Det er jo religiøst. Ja. Det er jo det, og Magdalene, der har flået blusen åben. Ja. Det er nøgen Eva på en rodeotyr, men sådan var det. Smurt ind i olie. Ja. Altså, det er ikke mig, der laver regler. Men Eckersberg, han kommer ligesom og siger, jeg synes, det er en flot, muskuløs dame, hende maler jeg, og så vil jeg hoppe op og falde ned på, hvad I synes. Stillingen er nu 5-10, og der er mulighed for at hente mange point i den næste runde. Vi nupper nemlig lige endnu en sand eller falsk runde. Samme procedure som sidst. Klart er klokkerne. Ja. Lord Nielsen manglede ud over synet på højre øje også den ene arm. Ja, Lars. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Den mistede han under en kamp på Tenerife i 1797. Den engelske hurra-hyldest, hooray, hooray, er en forkortelse af Horatio, og opstod efter slaget på reden, da sømændene hyldede Horatio Nielsen. Er det rigtigt eller forkert, Hella Juul? Jeg vil sige, at hurra kommer af det græske heureka, som betyder, at jeg har fundet det. Du skal ikke kigge på mig på den måde. Nej, jeg kigger overhovedet ikke. Det lyder imponerende, Hella Juul, men jeg kan ikke give point for det. Men jeg skal ikke kunne sige, om du har ret. Jeg skal bare vide, om hurra hurra er afledt af Lord Horatio Nielsens navn. Og da man hylder ham... Du belærer os på den måde om alle mulige andre spørgsmål, der er slet ikke blevet stillet. Høvrika.
Vi er da ligeglade med græske og høvrika. Det er derfor, jeg siger, at nej, det er forkert, fordi hurra kommer af høvrika. Jeg mener, er det så sandt eller falsk? Jamen, så er det da falsk. Ja, det er falsk. Det er rigtigt. Det var altså også sammen med os. Vi prøver bare at hjælpe dig igennem den her quiz. Prøv at øge jeres forspring. Det er fordi, jeg snakker, indtil jeg bliver stoppet. Foran Det Kongelige Teater sidder Ludvig Holberg og Adam Oehlenschläger på hver deres stol, men på det oprindelige udkast skulle Holberg have stået med ryggen mod Kongens Nytorv og urineret. Det er jo falsk. Ja, det er falsk. Vi pynter en lille smule. Det tror jeg, det på, fordi det kan jo ikke bare være. Vi nu på lige en sidste. Sandt eller falsk her. C.W. Eckersberg fik adgang til militærbasen Holmen, hvor han blandt andet kiggede på unge nøgne mænd, som svømmetrænede, hvorefter han ligesom udvalgte sig nogle fysiske pragteksemplarer, som han kunne male. Eller? Det gjorde han. Det er sandt, mine damer og herrer. De udbygger forspringet. Over på Østholdet. 13-6. 13-6. Vi hopper til den aller sidste runde. Det er en lille såkaldt citatrunde. Og der er mulighed for at hente et par point. Jeg er ikke sikker på, at I kan nå i mål. Men jeg giver jer starten en sætning. Og så er det op til jer at færdiggøre det, personen fra guldalderen sagde. Vi starter hos Lisbeth og Jan. Teolog og filosof Søren Kierkegaard sagde, genier er som tordenvejr. De går. Jeg kommer. kommer. Nej. De går, de går og... I får en ekstra chance. Ikke skamme dig, Lisbeth Wulff. Det var et flot bud. Det gør gode genier. De kommer, der kommer. Ja, så kommer de. Jamen, det er rigtig godt. Pludselig er de der, så pludselig er de ikke. De flytter sig. De bliver til havlbyer. De bliver til... Hvad sagde Kierkegaard? Hvad kan han have sagt? Genier er som tordenvejr. De går og udvikler sig. De går og... Bliver større, og... bliver mørkere. De går mod noget. Hvad går de mod? De går mod... mod lyset. Ja, mod vinden. Mod vinden. Mod vinden. Den er givet. Okay. Der turde den være mod vinden, skal heller ikke, at vi gør. Kierkegaard var jo på amfetamin, og han var jo mest produktiv menneske i hele verden. Altså, han var jo speedet til ukendelighed. Han snakkede uafbrudt. Men han sagde også, og nu er vi hos Hella og Lars, han sagde også, den gode Kierkegaard, at våge er at tabe fodfæste en kort stund. Du behøver ikke ringe, du skal bare give mig resten af sætningen. Ikke at våge er at tabe fodfæstet for evigt. Eller noget i den retning. Ja. At tabe sig selv er det rigtige svar, og den får I del med også for den der. Sådan der. Og snuble noget så nederdrægtigt, kunne der være. Lisbeth og Jan. Ja. Søren Kierkegaard sagde også, jeg taler helst med... Et ord. Jeg taler helst med... Andre. Andre er lidt for bredt. Nogle filosofer eller noget? Eller? Nej. Jeg taler helst med børn? Ja, med børn, Lisbeth Wulff. Ja, det er det rigtige svar. Fantastisk. Velkommen. Søren Kierkegaard, jeg taler helst med børn. Slutstillingen er i hvert fald den, at Lisbeth og Jan sniger sig op på 8 rigtige svar og bliver aftenens flotte sølvmedaljevinder, mine damer og herrer. Giv dem en stor hånd. Og en lille smule større hånd skal lyde til aftens vindere med 14 rigtige svar. Hella Joof og Lars Knudsen. Bravo. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses i næste uge. Farvel.